Hvad laver man sådan en mørk og forholdsvis kold aften i Rudkøbing? Ja, man muntrer sig selvfølgelig med sydamerikanske toner, som man gør i resten af landet. Man er til Zumba, 60 kvinder og en mand. Ham skal jeg godt nok møde. Shine. I går aftes, der var jeg faktisk nede i hallen, i Langlandshallen, og var med til Zumba. Det er jo det her, hvor man iklæder sig stramt tøj, og bevæger sig på en eller anden mærkelig erotisk måde, for at tabe sig. Og jeg vil sige, at det første, man taber, det er sin værdighed. Lad mig sige det sådan. Det var jo gymnastrater for folk uden retningssans, ikke? Altså, det var i alle retninger, ikke? Jeg vil så også sige, at jeg har aldrig været til Zumba før, så udkendelseszumba var virkelig, virkelig... Det var virkelig specielt for mig. Så er der ikke nogen nord-syd-konflikt. Når man mødes til Zumba, så er alle tabere.